Jeg prøver altid at gøre mit bedste. Hver finte, hver dribling, hver skud, hver dag. Ny Pro Clean formel for Head & Shoulders. Fjerner skæl og fjerner mere snavs end nogensinde før, og giver dig en frisk følelse, der holder dig skarp i alle situationer. Head & Shoulders, making heads happier.